Formålet med forsøget er at bestemme massen af det aktive klor i klorin. 5 ml klorin fortyndes med faktor 20, så man ender med en opløsning på 100 ml. 5 ml af den nye opløsning overføres til den koniske kolbe. Der afvejes ca. 1 gram kaliumjodid, der tilsættes opløsning. Opløsningen rystes til saltet er opløst. Følgende reaktion sker. Kaliumjodid spalter diklor til kloridioner, og der dannes derudover triiodidioner. Det er triiodidionerne, der giver opløsningen den gullige farve. For at fremskynde før nævnte reaktion, tilsætter vi 10 ml svovlsyre. Den koniske kolbe anbringes på en magnetomrør, og beretten fyldes med natriumthiosulfat. Natriumthiosulfat dryppes langsomt ned i opløsningen, og den gule farve begynder at aftage, da følgende reaktion finder sted. De gule triiodidioner bliver til farveløse jodidioner. For bedre at kunne se, hvornår ækvivalenspunktet er nået, tilsættes en stivelsesindikator, der gør opløsningen lille. Tilsætning af natriumthiosulfat fortsættes indtil opløsningen er farveløs. Da mængden af diklor og triiodidioner er ækvivalente, kan man beregne mængden af aktiv diklor ud fra mængden af tilsat natriumthiosulfat.